Mit navn er Bjarne Kvist, og jeg er født den 10. juli 1951. Hvor er du født henne? Jamen, jeg er lidt ked af at skal sige det sådan offentligt, for jeg er faktisk født på Sjælland, selvom jeg i den grad føler mig som jyde. Ja. Det var sådan, at min far og mor er begge to jyder, og min far var fra Kongenskab, min mor fra Hans Minde oppe i Brogst. Og min far var præst og læst på præsteseminariet i Tølløse på Sjælland, og jeg var så uheldig, at jeg blev født derovre. Men det snart jeg overhovedet var i stand til at tænke selv, sagde jeg, at jeg ville tilbage til Jylland. Der var jeg halv år gammel, så der flyttede vi til Thisted. Så jeg har boet i Jylland det meste af mit liv, og føler mig som jyde. Vi boede i Thisted. Min far var baptistpræst, og de var sådan 4-5 år typisk i de forskellige menigheder, de var i. Og han var så 5-6 år i Thisted. Jeg tror, jeg var 5 år, da vi flyttede, eller 5 eller 6 år, da vi flyttede fra Thisted. Til helt den anden ende af landet, nemlig til Nykøbing Falster, hvor han blev præst. Nå. Der var vi så 4 år, og så flyttede vi til Brønderslev, hvor han blev præst. Og der havde jeg sådan set min skoletid og min ungdom op til, jeg som 18-årig, hvor min far og mor flyttede til Frederikshavn. Og der flyttede jeg med og var der 2 år, inden jeg så ind til Skagen. Jeg har en bror og en søster, bror, som bor langt nede i Tyskland og har sin egen musikskole dernede. Han spillede med alle mulige kendiser i sin ungdom, og startede sin egen musikskole. Og så har jeg en søster, som er bedre kendt under The Kartoffel Woman, Dorte, som bor ude i syd for Jerup. Hvor gik du i skole henne? Jamen, jeg gik jo ind til 3. eller 4. klasse i Nykøbing Falster. Og da vi så flyttede til Brønderslev, så gik jeg i skole i Brønderslev. Og da jeg var færdig med skolen, jeg var ikke den flittigste elev, så jeg fik at vide af lærerne, at jeg kunne blive til det, jeg gad at blive til. Og dengang, der havde jeg mere lyst til fest og sjov, så jeg ville egentlig gerne være arkitekt eller ingeniør, det var sådan den drøm, jeg havde dengang. Men det kunne man jo ikke blive med 9. klasse, så jeg tog realeksamen i Hjørring bagefter, da jeg var færdig med 9. klasse. Og kom så i tømrerlærer i Brønderslev, og blev senere teknisk assistent, som et led i den der række, der skulle til for at komme ind og læse videre. Så kom Merete ind i mit liv på et tidspunkt, og så var det helt andre ting, der... Hvornår var du tømrer? Hvad år var det? Jamen, det var fra, jeg gik ud af skolen. Det var nok fra, jeg havde været 17. Nå. Deromkring, så det har været det sidste i 60'erne. Brugte du det nu, altså? Nej, det gjorde jeg ikke, fordi så flyttede mine forældre til Frederikshavn, og jeg skulle have overflyttet min lærlingekontrakt, fordi... Jeg tror, jeg fik 60 kroner om måneden i leje. Det var ikke rigtigt til at bo for sig selv. Så jeg fandt en læreplads i Frederikshavn, jeg kunne H.C. Åen. Det var byens store tømmerfirma. Det var sådan en tømrer, som sad bag med mahognibord og med hvid skjort og slips. Og jeg var inde ved ham, og han sagde, du kan komme på prøve i en måned. Og det var jeg så. Og så efter den måned, så kaldte han mig ind og sagde, vi er tilfredse med dit arbejde. Du kan godt blive en god tømrer. Men der var det problem, jeg var langhåret, fordi det var man jo dengang. Jeg spillede i sådan et rockorkester og sådan noget. Så H.C. Åen sagde til mig, at, men der er en betingelse, du skal klippe det tøsehår. Nå. Og så sagde jeg, at jeg ikke rigtig blev populær hos mine forældre efterfølgende til ham. Jamen, hvis det er mit udseende, der skal afgøre, om jeg skal være tømrer ved dig, så synes jeg, at du skal finde en anden. Så siger jeg farvel og tak. Og så gik jeg hjem og sagde, at jeg har sagt op. Hvad sagde han til det? Han sad med åben mund og nåede ikke at sige noget, før jeg var ude af døren. og det er mine forældre, de var jo heller ikke... De roste mig jo ikke lige frem for den beslutning, men jeg var nok sådan... Der var ikke nogen, der skulle bestemme, hvordan jeg skulle se ud, og det var ikke det. Jamen, så... Jeg ville jo stadigvæk gerne være ingeniør eller arkitekt eller noget i den retning, og så fandt jeg ud af, at hvis jeg læste til teknisk assistent, så kunne jeg bruge de 2 år, jeg havde været tømrerlærer, og de kunne blive trukket fra den uddannelse. Og der tog jeg så eksamen som teknisk assistent. Hvor læste du henne? Det var på Frederikshavn Tekniske Skole. Nå, men så skete der det, at jeg mødte Merete på en togtur til København til noget ungdomsnåde, vi skulle over til. Ja. Og vi kom til at sidde i kupé sammen. Og jeg tror, inden vi nåede Storebæltsfærgen, så havde vi holdt hinanden i hånden. Og det har vi sådan set gjort lige siden. Ja. Okay. Og Merete, hun boede i Nibe. Nå. Og hun var kun 17 år. Jeg var fra Nibe? Ja. Nå. Hun har også boet lidt forskelligt. Nå. Men, hvad laver hendes forældre? Hendes far var tømrer, og hendes mor, hun var hjemmeplejer. Nå. Hendes mor, min kære svigermor, hun lever stadigvæk i bedste velgående. Nå.
Men Merete, da hun gik ud af skolen, så ville hun, jeg boede i Frederikshavn, og der var langt til Frederikshavn for Nibe, så hun skulle have arbejde, hun ville gerne være pædagog. Nå. Og hun ledte med lys og lygte efter en plads i en vuggestue eller en børnehave, hvor hun kunne få sin praktik, inden hun skulle læse videre. Og der var sådan en ledig plads i vuggestuen i Skagen. Det var trods alt tættere ved Frederikshavn, end Nibe det var. Ja. Så hun fik et værelse op ved Fortællelsen op på St. Vrantjevej. Hvad år var det? Det har været, hun var nok lige blevet 18, og hun er 62 i dag. Så. Men du var så stadigvæk i Frederikshavn? Jeg var i Frederikshavn, ja. Ja. Og arbejdede på det tidspunkt, mens jeg fandt ud af, da jeg var færdig med samtalen, så fik jeg arbejde ved en autolakker i Frederikshavn. Noget skulle jeg jo lave. Og hun fik arbejde i Skagen, og vi fandt hurtigt ud af, at det var også alt for langt for mig væk fra Skagen. Så jeg skulle have fundet mig et job i Skagen. Jeg ville jo helst arbejde som teknisk assistent i første omgang, men så nogen var der ikke her. I hvert fald ikke nogen, jeg kunne få. Så jeg tilfældigvis Købmann Schultz søgte en chauffør, skibsfororienteringen dernede. Og jeg tænkte, jamen, hvorfor ikke? Lad mig da prøve det. Så jeg var nede og snakkede med Købmann Schultz, og fik vi, jamen, du kan starte her. Og det gjorde jeg så. Fantastisk spændende job, hvor man kom ud til alle de store skibe ude på redden, og kørte rundt, og fik fisk med hjem. Og, hvor boede du henne? Jamen, da jeg flyttede op, der havde Merete fået en lejlighed ned på Øster Strandvej, og der flyttede jeg så ind ved hende. Nå. Og der boede vi kort tid. Så blev lejligheden ned oven på Købmann Schultz' garage. Den er desværre ret ned i dag, men det var en pragtfuld lejlighed. Men så fik vi den, og boede der et stykke tid. Hvordan var han ved at være ved Schultz? Jamen, altså, det var jo den gamle, det var jo en chef i gammeldags fasong. Altså, det var jo, man tiltalte jo herre og fru Schultz som herren og fruen. Ja. Og i tredje person, altså det var en helt anden tid. Men det var en spændende tid at sidde dernede i bagbutikken. Der var altid fyldt af fisk, og hvis der var overskyet, så var der fyldt i bagbutikken, og folk de kom fra morgenstunden af. Og masse gode historier. Masse gode historier, og der var tæt og røg. Man kunne ikke se fra den ene dør til den anden, hvor der blev drukket bajer. Og vi styrede os, der var ude bag ved disken, når ikke jeg var ude at køre, så styrede vi jo mig, de havde fået. De gik selv ud og tog. Hvis de tog en pakke smøger, så gik de bare ud og tog den. Og fantastisk, det kunne. Og når de gik til aften og sagde, vi vidste jo, at komme klokken 9, hvor vi åbne. Ja. Og de gik klokken 5, skulle hjem til konen og have tæsk, fordi de kom fuld hjem. Og siger, jeg har fået to øl i dag. Og så satte vi hovedet sammen. Hvor mange øl synes du, han har fået i dag? Jamen, han har garanteret fået 10. Han har også taget en pakke cigaret. Så skrev vi det på regningen. Der var aldrig ballade med det. Det styrer vi sådan. Ja, det var en helt, helt anden verden end den. Hvordan var du der så? Jamen, der var jeg kun i års tid. Men jeg har sådan en lille sjov historie, jeg har hørt. Fordi de sagde jo altid, når de gik, I kan skrive til den svenske sømandspræst. Ja. Det var sådan en fast kommentar, man havde i Skagen dengang. Og der var en gang, jeg tror, det var nede ved Købmann Bæk, nede på Øster Strandvej, der var en, der havde været inde, og så siger han, I kan skrive til den svenske sømandspræst. Og så ham, der stod bagved, han siger så, får jeg betaler med det samme, det var nemlig den svenske sømandspræst, der stod der. Ja, men jeg kunne fortælle til en hel deres film om de oplevelser, jeg har haft nede ved Købmann Schultz. Men det var sådan, at postbud Larsen, Erik Larsen, ja. Erik Dam Larsen, han gik posten ned. Og det var fast, der skulle stå en rød tuborg til posten hver dag, når han kom. Ja. Så Dam Larsen, han var ude i bagbutikken og få sin røde tuborg. Og så der, så siger han, Bjarne, kunne du ikke tænke dig at blive post i stedet for? Ja. Det ved jeg, så det har jeg egentlig aldrig tænkt over. Hvornår var det? Jamen, det har været omkring 75. Det var i 75, nå, fordi det var det år, vi blev gift os. Ja. Og han siger, jamen, du kommer til at tjene mere, end du gør hernede, og du kan gå hjem til middag hver dag. Ja, altså dernede, der var jo næsten altid seks, inden man kom hjem. Der var altid overarbejde. Så jeg gik ind til Schultz og sagde op, og det blev han skide sur over. Men jeg sagde, det vil du ikke nok gøre ved. Jeg har fået andet tilbud. Jeg er blevet en headhunter som postbud, som jeg plejer at sige. Og så blev jeg post resten af mit liv. Resten af mit arbejdsliv i hvert fald. Og det er sådan, det er totalt tilfældighed, at afgøre, hvor man er. Hvornår blev du gift? Jamen det gjorde vi i 75, det var lige inden vi flyttede ned. Hvor blev gift henne? Det gjorde vi i Baptistkirken i Nibe, hvor Merete kommer fra. Nå. Min far var jo baptistpræst i Frederikshavn, og han, det var så ham, der viede os i Baptistkirken i Nibe. Ja. Var hun også baptist? Nej, hendes forældre var baptister, og vi stammer jo begge to ud af en baptistfamilie. Men I blev så gift
Vi blev gift og flyttede op på Kong Eriksvej og boede der kort vej til leje. Så flyttede vi ud, så lejede vi et dejligt hus ud på Blåmejsvej og boede der et par år. Og så var det i 77, tror jeg, der købte vi hus på Gamle Landevej. Nå. Og jeg er jo sådan en, der gerne vil bygge og hamre og tømre og lave om og lave ved. Og det fik vi sat i stand i hus, og så fik hvor vi øje på. Hvor var det henne på Gamle Landevej? Det var Gamle Landevej nummer 5. Nå. Så det var et af de første, lige når man kører ud af. Ja. Så var der et hus nede på Vester Strandvej, som vi kom til at snakke med nogle venner om. Vi har set, det var til salg. Og der skulle godt nok gøres meget ved det hus. Og min gode kammerat, han sagde, det holder jeg godt nok fra, fordi det er uoverkommeligt, den opgave, så det er jo gammelt skidt i stand. Men jeg blev bidt af det hus, og det gjorde vi begge to, og det købte vi så. Nå. Og jeg kan da huske dengang, jeg... Vi gik i gang med den helt store ombygning, da jeg skulle have vinduer nu. Der gjorde jeg bare sådan her, så faldt ud af sig selv. Så det siger lidt om standen. Men ja. Der har vi så boet siden 79, hvor vi købte hus og bor her i dag. Så det nærmer sig jo 40 år. Så det er der, vi har haft hele vores voksenliv næsten. Ja. Og hvad børn har I? Jamen så på Gamle Landevej fik vi Louise. Nå. Hun er så 40 år. Hun bliver 40 år her lige i næste måned. Og Mathilde, hun blev så født på... nede på Vester Strandvej 4 år efter. Det vil sige, at de blev født på sygehus. Ja. Men I har to piger? Vi har to piger, ja. Som, og så har I også nogle svigersønner nu? Så har vi to svigersønner, og ja. Så har vi tre børnebørn. Nå. Som fylder meget i vores liv. Sådan er det jo tak, for det alle. Ja. Og de bor heldigvis, de har begge to boet i København i en periode, men Louise og Carl Emil, som er vores ældste barnebarn, han er 9 år, de bor i Bælum lige syd for Aalborg. Nå. Hun arbejder på Gus skole. Og Mathilde og Søren og Rebecca og Maja, som de bor i Aarhus eller i EU og arbejder dernede. Så det er tæt på, og vi er sammen, så tit vi kan få tid til det i vores travle liv, travle pensionistliv. Men så kom du til postvæsenet. Så kom jeg til postvæsenet. Hvordan var det? Det var et alletiders job. I 75? Ja, det var det i 75. Det er godt, du siger det, fordi det vil jeg ikke sige, det var det, dengang jeg stoppede for 5 år siden. Men det var frit, og det var vel det, der tiltalte mig, at du havde et fast job, du havde en rute. Når du er færdig med den rute, så kan du gå hjem. Hvor gik du hen? Jeg startede med at gå ud på Isturskvarteret. Nå. Men jeg havde, igennem årene har jeg gået alle steder. Jeg har prøvet det hele. Jeg har været pakkebud, jeg har været på kontor, jeg har kørt alle ruter. Men Vesterby er det sted, jeg har kørt mest. Nå. Og det var jo sådan, vi mødte klokken 7 om morgenen, og så startede vi med at lægge reklamer sammen, og så skyndte vi unge os ud og fik delt posten ud, og samtidig så var vi hjem lang tid inden middag, og de gamle skældte ud op på os og sagde, I ødelægger rekorden af, og der bliver strammet op, hvis I bliver med jer, men det kunne vi jo ikke se. Vi skulle jo, de fleste havde et job ved siden af. Så vi knoklede løs, og bare sådan et sjovt eksempel på, hvordan det var, og man forstår godt, at det ikke kan blive ved med at være sådan, men reklamer, det fik vi ekstra for. Hvis vi havde 10 hold reklamer en dag, så fik vi 10 timer ekstra for at dele de reklamer ud. Og jeg kunne samtidig komme hjem inden middag. Vi fik også ekstra, hvis posten var forsinket, uanset hvornår vi var færdige. Jeg kunne komme hjem til middag en dag og have delt 10 hold reklamer ud, og så kunne jeg få 2 dages afspacering bagefter. Altså, det hang jeg slet ikke sammen. Ja, for man kunne ikke få penge. Det kunne vi godt vælge, men vi ville hellere have afspacering. Som post, der er det ikke et spørgsmål om evner, hvornår man bliver forfremmet. Det er et spørgsmål om, hvor længe man har været. Altså på et tidspunkt, der blev jeg overpostbud, og det er jo sådan set. Det er jo sådan noget, der sker helt automatisk. Jeg vil sige, at jeg har haft mange, mange gode oplevelser for postvæsenet. Det var en sjov tid, vi havde det sjovt. Altså dem, jeg sad sammen med i budstuen, og halvdelen af tiden, der sad vi jo sorterer, og Kai Post og Per Post og Ole og dem alle sammen. De gamle, de sagde jo, at vi skulle slappe af og tage den med ro, og lad nu være med at ødelægge akkorden. Og det var jo den tid, hvor mange af dem, de sad, alle røg jo. Vi sad jo indhyldet og røg. Det er utroligt, vi kunne se, hvad der stod på de breve der. Og jeg sad ved siden af Evald Petersen, og han røg cigar, og det var et mareridt at sidde der i 3 timer indhyldet i cigarrøg. Men sådan var det jo dengang. Men jo, det var en god tid. Altså, det blev jo strammet mere og mere op, og da jeg stoppede, der, de sidste mange år var jeg jo sådan set kun på deltid, efter jeg kom ind i politik. Så det blev mindre og mindre. Ja, men
Men det blev hårdt til sidst. Hvem postmester var du ved? Ham, der ansatte mig, det var Poul Jørgensen. Nå. Og det var faktisk en lidt sjov historie, fordi jeg blev ansat. Vi var to, Peter Danner og mig. Ja. Peter, han er lige stoppet, så han blev ved lidt længere end mig. Men vi blev ansat samtidig. Nå. Og vi skulle op til prøve. Man skulle op til regneprøve og diktat. Nå. Og så det bedste af det hele, vi skulle aflægge cykelprøve. Nå. Ude i gården, det var nede på det gamle posthus, nede på Sankt Regnsvej, der var sat sådan en forhindringsbane op, og så fik vi jo en postcykel, så skulle vi vise, at vi mestrede en postcykel, og vi bestod med glans. Vi kunne cykle, så vi kunne godt blive post. Jamen, det har været i 75. Nå, i starten der? Ja. Nå. Fordi jeg stoppede jo så i 11, nå. Da jeg blev 60, ja. og jeg havde 36 pensionsår. Jeg var altså heldig, jeg var en af de sidste, der blev ansat som tjenestemand. Nå, ja. Og det er jeg jo glad for den dag i dag. Men sideløbende ved post, man havde jo den fordel som tjenestemandsansat, at man kunne få orlov. Ja. Og jeg synes jo, jeg havde behov for også sådan, det var meget fysisk arbejde, og ikke specielt udviklende sådan rent mentalt. Så jeg tænkte, jeg ville have noget at bruge mit hoved til også. Og så begyndte jeg at læse til merkonom. Nå. Og det var jo så i min fritid, jeg gjorde det, og der kom jeg til at snakke med Peter Friis, som var driftleder nede ved Røntved. Og han siger en dag, ved du hvad, vi skal have en driftsassistent, jeg skal have sådan en. Var det ikke noget for dig at komme herned og arbejde? Og jeg tænkte, jo, jeg kan tage orlov i år, og ja. Man skal da prøve noget, mens man kan. Så jeg tog orlov, og var op og få truckcertifikat, og jeg kørte truck dernede, og da der var gået halvår, så sagde jeg, det er slet ikke mig det her, at gå herinde i fugt og stress, og i stedet for at gå ud i solen og nyde det frie liv. Så jeg gik ned på posthuset og snakkede med postmesteren, og sagde, er der mulighed for, at jeg kommer tilbage igen nu, eller skal jeg vente det hele år? Nej, men jeg kunne sagtens komme tilbage. Så gik der nogle år. Man er rigtig godt af at komme væk, fordi jeg var træt af at være post på det tidspunkt. Når man kom tilbage, så skyndte man rigtig på, hvor godt man egentlig havde det. Der gik nogle år, og så begyndte jeg at blive træt af det igen. Og så min gode ven, Palle Steffensen, som var assurandør ved Baltica, han ringede til mig en dag og sagde, Bjarne, gider du ikke komme ned? Jeg har lige noget at snakke med dig om. Kunne du ikke tænke dig at blive assurandør i stedet for? Og det tænkte jeg, jo. Altså for det første, så var det jo en løn, der var op så stor som en postløn. Og der var, jeg synes også, jeg troede, det var sådan også et frit liv, hvor man styrer sin egen indsats, den blev belønnet. Så jeg fik orlov igen i et år, og startede på mit arbejde dernede, og startede på Forsikringshøjskolen. Og det var et spændende job, altså der fik man virkelig, det man fik ud af det, det var den ud fra, hvad man yder indsats. Men jeg blev også mere og mere kvalmende ved job. Altså det her med, at jeg skulle sidde og ringe. Der var et krav om, at jeg skulle ringe til 20 mennesker om dagen, og jeg skulle. Det brød mig ikke om, det påtrængenhed der. Altså, hvis jeg skal være sådan lidt selvfed, så var jeg god til det. Jeg fik solgt de forsikringer, jeg skulle, så godt og vel. Men hver gang jeg nåede mit mål, så blev det sat højere op af chefen. Og da jeg så var over til den afsluttende eksamen over på Forsikringshøjskolen og bestod, så tog jeg hjem, og så skrev jeg min opsigelse og sagde, det her det er bare ikke mig, det vil jeg ikke. Hvad år var det? Midt i 80'erne. Midt i 80'erne? Ja, det tror jeg, det har været derhen omkring. Ja. Hvad sagde din kone til, at du skiftede sådan arbejde hele tiden? Sådan? Jamen, det havde hun det jo sådan fint. Hun havde sit gode job. Hun var i mellemtiden kommet ned og arbejde som lægesekretær op ved Eberholst. Nå, det vel, ja. Og jeg tror da, hun havde den opfattelse af, at hvis jeg fik mine ambitioner fyldt ud og fik lov at prøve noget, så havde vi det begge to godt. Ja, ja, ja. Så hun har bakket mig op altid i de valg, jeg har truffet, uanset. Men jeg vil sige, at det job som assurandør, chefen fra Viborg, han kom herop straks og sagde, at er det spørgsmål om løn? Er der mere løn? Er det det? Så sagde, det er overhovedet intet med løn at gøre det her. Jeg får det dobbelt af, hvad jeg fik ved postvæsenet. Men jeg vil også kunne se mig selv i spejlet. Og jeg vil sige, det er nok det, jeg har lært mest personligt af hele mit liv, det var den periode her, der, hvor langt jeg er villig til at gå for penge, og hvor meget jeg vil gøre for at ændre på min egen opfattelse af, hvad der er rigtigt. Hvad sagde skavboeren til dig? Jamen, jeg blev modtaget godt alle steder. Nå. Det gjorde jeg. Du er jo ikke skavbo. Jo, det er jeg herinde. Ja, ja, jo, altså. Jamen, jeg tror ikke,
altså jeg ved da godt, det der med at være skavbo, så siger de, at man skal have tre generationer tilbage, ja. men jeg har følt mig som skavbo fra dag et. Jeg faldt til heroppe med det samme, og det gjorde min kone og mine børn også, og jeg har aldrig oplevet, at nogen har sagt, at du ikke er skavbo. Det har jeg faktisk aldrig følt. Jeg kom jo tilbage til postvæsenet igen, ja. Meget klogere på mig selv, og hvor langt jeg ville gå. Og så på et tidspunkt, så søgte de op i børne- og ungdomsgården en timelønnet medarbejder til ungdomsklubben deroppe. Og i min pure ungdom, inden jeg flyttede fra Brønden, så der var jeg spejderleder også. Og jeg havde altid... Hvad spejder var du? Det var baptistspejder, jeg var dengang. Jeg har også været KFM-spejder, men det var baptistspejder. Ja. Der var jeg leder dernede, og har altid været glad for at have med børn og unge at gøre sådan. Og så søgte jeg en op i børne- og ungdomsgården. Det var Ejner Adelgaard, der var leder dengang. Ja. Og jeg var oppe og søge, og han spurgte, hvad kan du? Sådan, jeg har været tømrer. Sideløbende skal jeg måske lige indskyde. Der spillede jeg mange år i danseorkester heroppe. Nå. Stardust, som spillede på... Ja. Vi spillede over hele Vendsyssel. Så jeg har spillet guitar altid. Til baller? Bas, ja, til baller hver eneste fredag og lørdag. Nå, ja. Og, hvem var med der i det? Jamen, det var nogle oldbækkere. Nå. Per og Søren Mose, og så Bjarne Frederiksen. Ja, så vi spillede i mange år. Vi stoppede, da jeg blev gift. Jeg tænkte, så det var for vildt liv, vi var ude. Det var nogle af de gode dengang. Altså, der var bud efter os. Vi spillede mange gange, både fredag og lørdag. Og jeg var på postbud. Jeg skulle hjem på arbejde lørdag morgen. Og hvis vi spillede på Støvring Kro og kom hjem klokken 4 om natten, og så skulle møde på posthus klokken 7 om morgenen. Altså, det kunne man holde til, når ikke man var ældre, end man var, men... Men det stoppede, da vi blev gift, siger nej, det er for hårdt det her. Men det var en fantastisk tid. Jeg spiller stadigvæk guitar derhjemme til festivalen. Vi har i mange år haft musik og brugt under festivalen, og så spiller vi. For at komme tilbage til min tid, hvor jeg søgte job op på børne- og ungdomsgården, og jeg sagde, at jeg spiller guitar, og jeg har sådan en idé om, at de unge heroppe, de vil have godt af her. Der er nogle rødder, der ikke rigtig kan finde ud af, hvad indholdet skal være i deres liv. Og jeg ved, hvor meget musik betød for mig, dengang jeg var i den alder, og hvor meget det har fyldt. Så jeg fik lov at købe ind. Jeg blev ansat deroppe, jeg kan ikke huske, 2 aftener om ugen. Det var sådan, vi havde åbent hver aften. Ja. 3 timer. Og fik købt instrumenter hjem, og vi spillede og lavede orkester, og kom til Ungdommens Melodi Grand Prix. Og det var en fantastisk tid. Efter nogle få år, så stoppede vores leder deroppe, og jeg blev så spurgt, om jeg kunne tænke mig at blive leder af klubben deroppe. Ja. Det var så 20 timer om ugen. Nå. Jeg var stadigvæk post, det var ved siden af. De sidste 7-8 år, jeg var deroppe, der var Marie, der også ansat deroppe, min kone. Og vores piger var så store, så de også kom i klubben. Ja, ja. Så vi var deroppe, det var vores liv. Vi var der altid. Og hvis jeg så skal sige, hvorfor jeg så endte i politik, så var det via det job. Nå. Fordi vi synes, vi havde for lidt midler. Der kom jo så mange unge. Det var dengang, der var rigtig. Der var 3 skoler i Skagen og en privatskole. 3 folkeskoler og en privatskole. Og det var ikke unormalt. Der var 150 unge op til sådan en aften. En klubaften deroppe. Og jeg synes ikke, vi havde midler nok til rådighed. Altså kommunen, de måtte prioritere det. Det var et vigtigt arbejde, vi gjorde. Ja. Så der var flere, der havde spurgt mig, kunne du ikke tænke dig at stille op? Så tænkte jeg, jamen, jeg vil ind i politik. Jeg vil sørge for, at... Hvem spurgte mig? Jamen, jeg tror, der var nogle socialdemokrater, der havde spurgt mig først. Ja. Og jeg havde sådan lidt den holdning, altså der har jeg nok altid stemt socialdemokrater. Sådan. Ja. Men kommunalpolitik havde jeg sådan den holdning, at jamen, det er ikke partipolitik, der skal afgøre kommunalpolitik. Jeg har den stadigvæk en lille smule baghovedet, selvom jeg er socialdemokrater og har været det. Så jeg stillede op for kommunelisten første gang. Nå. Hvem var det, der havde den? Jamen, det var Ole Jensen. Ja, det er rigtigt. Og Jan Hagerup. Ja, og Bjarne Thomsen. Ja, det er rigtigt, ja. Bjarne sad i byrådet som den eneste for kommunelisten dengang. Og jeg stillede op og blev første suppleant for Ole Jensen. Og var inde kort tid efter, så meldte jeg mig ud af kommunelisten og meldte mig ind i Socialdemokratiet. Og jeg var faktisk inde som suppleant for Ole Jensen. Hvad sagde de til det? Jeg tror, det havde de det. Jamen, det kom ikke bag på dem. Nå. Det vidste de godt, at det var nok det. Ja. Og det var fordi, det var Kurt, der var borgmesteren, og Kurt har altid haft en stor stjerne med mig. Jeg synes, han gjorde det blændende godt, og ham ville jeg gerne være på hold sammen med. Ja.
Så jeg meldte mig ind i Socialdemokratiet og blev så valgt ind til det næste valg. Hvad år var det? Jeg blev valgt ind i 98. Nå. Så her til, når det her år er om, så har jeg siddet i byrådet i 20 år. Nå. Hvem var borgmester, da du blev valgt ind? Det var Kurt. Nå. Der var vi 10 socialdemokrater ud af de 17, der var i byrådet, så der havde vi jo absolut flertal. Og det var jo en helt ny, spændende tid, der startede i mit liv der. Og jeg kan huske, Kurt sagde, da jeg kom i byrådet, der var jeg jo stadigvæk leder af klubben deroppe. Spurgte mig, hvad kunne du tænke dig at komme ind i udvalg? Jamen, jeg kunne godt tænke mig at komme i kultur... Nej, det hed børne- og kulturudvalget i Skagen Kommune dengang. Fordi det var dem, der havde med klubberne at gøre. Og så siger Kurt, det er fint, Bjarne, det kan du også godt komme. Men så skulle du bare stoppe med at arbejde op. For jeg vil ikke have, at der er nogen, der arbejder inden for det område, de sidder i politisk. Det synes jeg var en helt fair og rimelig betragtning. Så jeg skulle godt med mig selv, at jeg var jo blevet valgt, så, og det var det, jeg gerne ville. Så jeg sagde mit arbejde op deroppe. Jamen, der var gang i en omstrukturering deroppe alligevel. Så jeg tror, det var sådan set et rimeligt tidspunkt. Altså, hvad sagde de unge mennesker til det? Jamen, jeg tror, at mange af dem var ked af det. Det håber jeg da. Altså, når Marit og mig gik tur igennem byen, vi kender dem nu, de er jo voksne og selv børn, alle dem, vi var jo sammen altid, og vi gik en tur i byen. Hej, Poster Marit, det var det, vi hed. Altid, Poster Marit. Det var en god tid. Men jeg var der 20 år, og der skal også noget fornyelse til, og det kunne måske nok blive svært ved. Så det blev så der, jeg startede i politik, og sad det første år. Jeg var så også heldig, at Karina Gejhed, som egentlig var formand for børne- og kulturudvalget, hun sad også i økonomiudvalget, men hun var ansat på kommunens lønkontor, og så må man ikke sidde i økonomiudvalget. Nå. Så kort tid efter, vi egentlig havde konstitueret, så spurgte Kurt, kunne du tænke dig at komme i økonomiudvalget, fordi Karina må ikke sidde der. Og der har jeg så siddet næsten uafbrudt siden. Nå. Nå. Det er jo det, man kalder det bitte byråd, så det er jo der, det hele det samles, ja. og det hele sker. Hvordan var det at komme ind i? Det var spændende. Det var virkelig, altså, der var så meget nyt og så meget spændende, og det var jo meget, meget mindre, end det er i dag, hvor vi er en stor kommune. Men jeg kan huske, når vi havde vores økonomiudvalgsmøder, vi sad vel 5 i økonomiudvalget. Det var Gunnar Carlsen og Kurt og mig fra Socialdemokraterne. Så var det Inger Støt og Carsten Hemmingsen, tror jeg, der sad. Og så havde vi embedsmændene med. Og vi sad heroppe under loftet på Skagen Rådhus, under en skråvæg. Vi røg alle sammen. Vi pulsede alle sammen. Man havde hovedpine, når man gik hjem fra sådan et møde, og tøjet stank, og Marita skældte ud, når jeg kom hjem. Og det var uhyggeligt. Hvorfor tror du, man ikke, man tænkte over det? Jamen, det gjorde man jo dengang. Ja. Altså, havde man gæster derhjemme, vi sad jo ved bordet og røg. Vi røg jo, ja. Der var så mange, der røg. I dag er der jo ingen, der ryger indendørs mere nogen steder nærmest. Så. Men sådan var det. Og det har den tid efterfølgende, den første periode med Kurt, det var en spændende og god periode. Hvordan var han? Hvordan Kurt var? Ja. Han var en rigtig kammerat. Ja. Det er han stadigvæk. Jeg har stadigvæk kontakt med Kurt. Vi sidder i Skagens Museumsbestyrelse sammen i dag. Så. Kurt, han var visionær og udadvendt og nede på jorden. Og en god fyr. Hvorfor tror du, han stoppede? Jamen, det var jo så det, der skete efter næsten 4 år i min første periode. Så en dag, hvor vi har haft økonomiudvalgsmøde, så siger Kurt og Gunnar, Bjarne, kom lige med op på borgmesterkontoret, vi vil lige snakke med dig. Og så siger Kurt, det var efter sommerferien, altså kort tid før vi skulle til valg. Hvad år snakker vi om? Jamen det har så været i 2, nå. Eller i 1, inden, nå, ja. Ja, det har været i 1. Vi har lige lukket Kappenborgskolen med alt det ballade, det medførte. Vi har lige hævet skatten, og så siger Kurt på kontoret, Bjarne, jeg har fået nyt job, så jeg stiller ikke op igen. Vi havde lavet valgmateriale, jeg tror endda, vi havde lavet plakater og det hele. Og Gunnar og mig, vi vil gerne have, det er dig, der skal afløse mig. Et eller andet sted, så har man jo nok altid drømt om at skulle have den højeste post. Det tror jeg, de fleste, der går ind i politik, de har om at sidde for bordenden. Men gå nu hjem og snakke med Marita om det, og tænke over det. Og det gjorde jeg så, og blev enig om, jamen, det var en kæmpe opgave, og en kæmpe arv at skulle løfte efter en populær borgmester som Kurt. Og jeg vidste godt forudsætningerne. 3 måneder til valget, og jeg har ikke haft mulighed for at markere mig. Og økonomien var elendig. Vi havde lukket skolen, som alle folk var sure over. Jeg vidste godt, at omstændighederne de ikke var gode, men jeg sagde ja og gik på med krum hals. Og
Og det blev så Hans Rix, der blev borgmester. Hvorfor tror du det? Jamen, altså, der skete jo, jeg skal sige, 300 stemmer afgjorde, at det var Hans Rix, og ikke mig. Tættere var det jo alligevel ikke. Hans Rix deltog slet ikke i valgkampen. Hans kone var syg, men det betød, at han deltog slet ikke i valgkampen. Det var mig, der var til vælgermøde, og jeg var ikke i debat med ham på et eneste tidspunkt nogen steder. Og så tror jeg, som jeg sagde, vi har lige hævet skatten, vi har lige lukket Kartborgskolen. Det var ikke nogen populære tiltag. Og så kommer der, og økonomien var ikke god, og så sparkassedirektøren stiller op. Han skal nok få styr på økonomien. Det tror jeg, det var sådan, var den holdning, der var. Men det var sådan, det var. Jeg fik næsten 1.500 stemmer, og det synes jeg, jeg var stolt over. Hvad sagde de i partiet til det? Jamen, alle vidste jo, det var en noget nær umulig opgave. Jeg fik kun skulderklap over det, jeg havde. Jeg gjorde det jo så godt, som jeg nu engang kunne, ikke? Og fik et pænt stemmeantal, og vi fik 7 ind. Og det omstændigheden tabte takken, så tror jeg, alle synes, det var egentlig okay. Hvordan var det så for Hans? Jamen, jeg havde det jo godt med Hans. Altså, umiddelbart efter valget, så satte Hans og mig os ned og sagde, Hans kaldte mig til mig på en kop kaffe og sagde, Bjarne, er du ikke enig i, at vi skal arbejde sammen, i stedet for at skændes de næste 4 år? Og det var jeg helt enig i. Og vi underskrev en aftale om, hvordan vi skulle gøre det. Jeg skulle være første viceborgmester og formand for Socialudvalget, og så skulle vi ellers have tæt kontakt. Så det var jo sådan lidt sjovt, fordi Hans han var jo ikke sådan den udadvendte. Jeg tror, Hans sagde på et tidspunkt, Bjarne, skal vi ikke sige, at du er vores udenrigsminister, så er jeg vores indenrigsminister. Og sådan fungerer det. Jeg fik jo alt det udadvendte. Altså, det var mig, man så i fjernsyn. Det var mig, man så, når der skulle indvise noget. Det var mig. Hvorfor tror du, han havde så? Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, han brød sig om den der offentlighed. Bare et enkelt eksempel, som jeg stadigvæk mindes som en af de store, jeg har oplevet så meget spændende, og ud over alt det, jeg har været med til at bestemme, så har jeg også haft så mange store oplevelser i de år. En af dem, det var da den thailandske kronprinsesse, hun ville aflægge besøg i Skagen. Nå. Hendes bedstefar, han havde besøgt Skagen i 1900-tallet, eller sådan noget, Kong Sjola Longhorn hed han, og plantet et flag ud på grenens spids. Og nu ville hun gå i hans fodspor, og hun ville besøge Skagen med hele hendes delegation. Og det var stort. Og Hans Rix spurgte, Bjarne, kan du ikke tage det? Ja. Og jo, bestemt ville jeg da gerne det. Jeg blev ringet op af ambassadøren, den thailandske ambassadør først, og nogle af dem derovre fra ambassaden, at de ville gerne have mødes med mig først, fordi det, altså, de kongelige i Thailand, det er jo guder. Ja. Så man skal virkelig klædes på med, hvordan man opfører sig, hvad man siger og hvad man gør. Så vi skulle først så mødes vi på Brøndum, vi skulle til at spise prøvemiddag. Og det gik fint, og jeg fik at vide, at man skulle være afdæmpet, og humor var dybt forbudt. Jeg måtte ikke have lov at sige noget humoristisk eller sådan noget. Og humor betyder meget for mig, så det tænker jeg, det har jeg nok lidt svært ved at tro, jeg kan holde. Men dagen kom, og der var, vi skulle starte med middag på Brøndums. Jeg tror, vi var måske 100, der var der gået op med borer og så videre. Og jeg skulle holde tale for den thailandske kronprinsesse på engelsk. Jeg havde skrevet den tale, og jeg havde holdt den foran spejlet igen 100 gange. Så jeg kunne den uden af. Så mange år efter. Jeg kan den ind i mit hus stadigvæk. Jeg skal nok bare for at komme med den. Your Royal Highness, Your Excellency. Altså, jeg kan det. Den har sat sig så dybt. Men vi holdt tale derinde. Der var kommet thailændere fra hele Nord-Europa op, fordi de ville se hende. De lå ned, og de græd, og de gav blomster. De måtte ikke kigge på hende, fordi hun var jo en gud. Det var så speciel en oplevelse at gå der med. Men vi sad ved de her runde bordere med en hel masse thailændere rundt omkring, og nogle danskere også. Og jeg sagde lidt sjovt til hende. Sådan, altså, man skulle se, om ikke man skaber stemning, så er det selv med at få vidt. Og det viste sig, at hun var sød, og hun var helt nede på jorden, og hun havde humoristisk sans. Og så sagde jeg noget til hende, sådan, og så grinede hun. Og hver eneste gang, hun grinede, selv alle de andre bordere, der sad derinde, de kunne ikke høre, hvad hun grinede af. Men hvis hun grinede, så grinede de alle sammen. Det var en mærkelig oplevelse. Sådan kunne jeg fortælle sjove historier i timevis. Du må jo også have været med, når dronningen og prinsen har været, og kronprinsen. Ja. Hvordan har det været? Det har også været store oplevelser. Altså, vi har været på Dannebrog kongeskib 3 gange. Nå. Den første gang, det var da vi havde noget Golden Race, sådan noget sejlskib, hvor prins Henrik og Frederik var heroppe og sejlede. Ja. Og så var vi fra havnebestyrelsen inviteret ned ombord om aftenen, og
vi ud og spise med dem. Og sidste gang, vi var sammen med dem, det var til byjubilæet, hvor vi også var ombord på Dannebrog, hele byrådet. Hvordan var det? Jamen, der blev vi så delt op. Det er sådan, at vi er mange dernede, og nogen spiser nedenunder i salongen, og nogen sidder oppe på agterdækket. Det er sådan dækket ind. Ja. Og så var dronning Margrethe, hun var så vært nedenunder, og prins Henrik var vært ovenpå. Ja. Og Margrethe og jeg, det var med ægtefæller som regel. Ja. Vi var så nedenunder. Det var vært, og hun snakker ikke sådan rigtigt med nogen. Hun kan godt virke en lille smule generet. Sådan, altså. Men prins Henrik kaldte folk hen sådan enkeltvis og spurgte til dem. Sådan, men hyggeligt og ned, sådan ret uformelt. Ja. Jeg vil sige, den største oplevelse, vi har haft, det var da vi indviede i Kappelborg, hvor kronprins Frederik og Mary, de var. Ja. De var her jo også med kongeskibet og havde børnene med. Der havde jeg, var jeg så heldig at have Mary til borddames til frokosten ude. Det var rundt om så også. Ja. Og det var sjovt. Hun var hyggelig og sød og havde humor. Og om aftenen var vi så på Dannebrog. Og Margrethe, hun er så royal. Altså, når der er noget i fjernsynet, så sidder hun klinen til skærmen. Ja. Og Mary, det er jo alle royalisters store stjerne. Ja. Ja. Så Margrethe, hun fik en snak over kaffen med Mary om børneopdragelse. Og jeg tror, at de snakkede sammen i et kvarter. Altså sådan nogle oplevelser, det er jo sådan noget, man aldrig glemmer. Ja, ja. Jeg vil sige, at den værste oplevelse, jeg har haft i politik, det var da vi lukkede kamp på skolen. Nå. Men det er jo også sådan, når man går ind i politik, så skal man, hvis man kan føle i maven, det er det rigtige, man gør, så skal man stå ved det. Det. Jo ældre man bliver, jo mere man har været med, jo mere fast bliver man i kødet med at sige, jamen det her, jeg tror på, det er det rigtige at gøre. Og vi holdt fast, og det tabte vi jo så valget på i første omgang. Efterfølgende så viste det sig jo så, at Venstre gik til valg på at ville genåbne Kappelborgskolen. Der var ikke noget at lukke nu, men de ville bevare den i hvert fald. Og ganske få måneder efter de havde vundet valget, så lukkede de den igen. Og det glemte skavgården jo ikke for. Og det var jo det, de så tabte valget stort på næste gang. Næste gang, der var jo så sket det, at der var kommet en kommunalreform, som gjorde, at vi skulle slå sammen med Frederikshavn og... Og der fik jeg jo så det største valg, jeg nogensinde har fået, med næsten 2.000 stemmer, og en tredjedel af alle stemmerne i Skagen. Hvordan var det at komme under og slå sammen? Hvordan var det? Jamen, det var en helt ny verden, vil jeg sige. Ja. Det er jo en kæmpe opgave, og sådan tre forskellige kulturer. Der er mange skagboere, som synes... Altså, jeg kan jo huske, at i gamle dage, da jeg spillede på Hotel Myggen, hvis der kom nogen fra Skagen, så fik de nogen på hovedet, fordi... Og omvendt, hvis der kom nogen fra Hirtshals heroppe, så fik de nogen på hovedet. Det var en mærkelig kultur, der var, ikke? Ja. Og den sidder desværre stadigvæk i mange skavbord, det her med Frederikshavner, det er nogle skrækkelige folk, og nu skal vi lægges under dem, og så vil de tage... Ja, det er ikke så galt mere. Jeg hører den jævnligt. Ja. Altså, de tager det hele, og vi får ingenting. Og det er trist, fordi sådan har jeg ikke oplevet det. Jeg har oplevet både dem fra Sæbe og dem fra Frederikshavn, som mennesker ligesom os andre, som holder af deres nærområde. Men det var jo en kæmpe omvæltning. Altså, nu bor jeg lige ved siden af Rådhuset i Skagen, og har kunnet gå hjemmefra 5 minutter, før jeg skulle til et møde. Ikke? Nu skal jeg jo hjemmefra en time før hver eneste møde, så der går markant meget mere tid med det. Men det har også været spændende og udfordrende. Altså, det er jo nogle kæmpe opgaver, der skulle løses med at harmonisere. For lige at komme tilbage til Kappelborg, fordi den hænger også sammen med kommunesammenlægningen. Men Venstre, med Hans Rix i spidsen, havde besluttet, at de ville bygge et nyt kulturhus i Skagen. Det havde vi jo sagt, at vi ville på Kappelborg. Det var det, vi ville bruge Kappelborg til. De har besluttet, at de ville bygge noget nyt over på skolemarken, som i befolkningens munde blev kaldt hundelorten, fordi den havde sådan en façon. Og der havde vi en snak i vores gruppe efter valget, hvor Erik Sørensen jo vandt. Vi fik socialdemokratisk flertal den første periode. Og jeg sagde, at det er galt det her. Det er ikke det, befolkningen vil bygge nyt. De vil have, at vi skal bruge den gamle Kappelborgskole, som oser af kultur og historie. Og så siger Erik Sørensen, var det en idé, vi udskrev en folkeafstemning? Jeg siger, ja, gør det. Så vil du blive overbevist om, jeg har ret, at det er det, befolkningen vil. Vi udskrev blandt Skagens borgere en folkeafstemning, og det viste sig jo så, jeg kan ikke huske, om det var 82% eller 85% af skagboeren, sagde, brug Kappelborg. Ja. Og jeg tror, alle i dag vil give mig ret i, det var den rigtige beslutning. Ja, ja. Men I blev slået sammen? Vi blev slået sammen, og i den første periode, der blev jeg så igen viceborgmester første viceborgmester for en meget større område, end jeg havde før.
Og jeg blev formand for kultur- og fritidsudvalget, som jo nok er det, jeg har brændt mest for altid. Altså det frivillige foreningsliv og idrætten og kulturen. Så det var en spændende periode, men der var også meget. Der var mange kanter, der skulle slibes, og mange ting, der skulle... Det var ikke en nem periode. Og jeg tror næsten, uanset hvem der blev borgmester den første periode, ville have fået straffen i den anden periode, fordi mange synes, det hele var blevet så meget ringere. I den anden periode skete der jo så det, at vi havde lavet en aftale med SF, og så sprang de efter, at jeg skrev under, og så blev Lars Møller borgmester. Og det, den periode, ikke, jeg vil ikke sige på grund af Lars Møller, fordi han er min gode kammerat, Lars Møller, jeg kan godt lide ham som menneske. Men det var den værste byrådsperiode, jeg absolut har siddet i. Der var krig på kniven, der var direkte had mellem nogle mennesker dernede, og det var modbydeligt. Der var 16, der stemte for, og 15, der stemte imod til næsten alting, og det er ikke sådan, kommunalpolitik skal være. Hvordan er det så nu? Det har ændret sig så markant meget. Altså, Birgit blev borgmester, og det håber jeg sandt for dyden, hun bliver igen her til efteråret, fordi hun har gjort det blændende. Hun har formået at rette op på en økonomi, der var så dårlig, som den kunne være. Hun har formået at få samlet et byråd. Så. Og da Birgit overtog, der havde vi fået brev fra Indrigsministeriet, nu i risiko for at blive sat under administration. Så der var nærmest, kassen var nærmest ned på nul. Og i dag har vi en flot, vi er stadigvæk ikke en rig kommune, slet ikke, men Birgit har formået at skabe samarbejde i byrådet, og det synes jeg er det vigtigste, og det tror jeg, det er det, borgerne de forventer af os, at vi sammen snakker og løser de opgaver, der skal løses. Hvordan ser du fremtiden? Jamen, jeg ser fremtiden lys. Jeg synes, vi har fået stoppet befolkningsnedgangen. Selv i Skagen er befolkningsnedgangen stoppet. Jeg tror faktisk, vi steg lidt sidste år i indbyggertallet. Nu skal jeg jo ikke lægge skjul på, at Skagen det er jo det, der fylder absolut mest i mit hjerte. Og jeg sidder i Skagens Museumsbestyrelse, hvor vi har haft et meget stort besøgstal sidste år, og vi har lige bygget en stor ny bygning til. Jeg sidder i Skagen Havns Bestyrelse. Det går for rygende. Værftet går for rygende. Vores krydstogt. Jeg er så heldig at have posten som formand for Cruise Skagen, som står for krydstogtsturismen. Og det buller jo derud. Altså næste år får vi 37 anløb. Det er det absolut største. År efter får vi 40 og over 60.000 passagerer. Altså der sker så meget på havnen. Vi er fuld gang med den næste havneudvidelse og planlægge den, og håber at gå i gang med den allerede i år eller næste år. Så jeg ser en god fremtid. For os havner man jo i gang med en mega stor havneudvidelse. Der sker noget. Når der sker så meget, har du så tid til at have noget hobby og ferie og sådan noget? Hvordan ligger det med det? Jamen, det skal der jo være tid til. Altså, nu stopper jeg jo med at arbejde for 5 år siden, og jeg er lige blevet folkepensionist her i sommer. Og det betyder så, at jeg har brugt endnu mere tid på mit politiske. Jeg sidder i så mange bestyrelser, så der er noget næsten hver dag. Men vi rejser også alt det, vi overhovedet kan få tid til. Det er desværre ikke ret, det er ikke altid, vi kan få tid til det, men vi skal helst til Rom en gang om året, hvis det overhovedet kan lade sig gøre. Vi er blevet så forelsket i Rom. Og så har vi i mange år, siden vi fik børnebørn, det er jo så 9 år siden, har vi været på en af de græske øer med vores børn og børnebørn og svigerbørn. Og så tager vi til koncerter rundt. Ja, sker der noget i Jyske Bankboksen? Er der noget i København? Vi suger oplevelser til os. Skal til Cuba i år. Og så der ved siden af, så skete der det sidste år, eller for nej, det var så forrige år, at jeg så noget på Facebook, en der havde lavet noget i træ, i drivtømmer, og så, det fik så mange ros nu, og så tænkte jeg, vil prøve det, jeg kan lave noget også. Så nu er jeg begyndt, nu har jeg fået sådan en lille bibeskæftigelse med at lave kunstværker i drivtømmer. Ja. Så det bruger jeg også en masse tid til, og jeg har fået lavet mig et godt værksted med varme og musik, og så kan jeg stå og tænke tanker dernede, samtidig med, at jeg er alle kreative også. Så jeg vil sige, kede mig, det tror jeg faktisk aldrig, jeg har prøvet, og det tror jeg aldrig, jeg kommer til. Hvordan ser du fremtiden for din familie? Jamen altså, vi har det jo godt, og har det liv, vi gerne vil have, og er glade og raske. Min kone, Marete, fik jo konstateret brystkræft for nogle år siden, og er kommet godt igennem det. Så jeg er optimist og positiv, og prøver på at få det bedste ud af livet, så lang tid vi får lov at være her. Og glæder mig over alt det,
jeg har fået lov at være med i mit liv, og håber på, at jeg kan være med igen i næste periode også, for jeg har bestemt mig til, at jeg ville i hvert fald få stillet op en gang mere. Det er måske den sidste, det ved jeg ikke, men jeg stiller i hvert fald op igen her til efteråret. Jeg vil lige spørge dig om, hvor længe du bliver ved i politik. Ja, jamen så lang tid, jeg synes, jeg kan bidrage med noget, og jeg har jo også sådan, det er jo sådan en balancegang, fordi man skal også stoppe, mens man stadigvæk er rimelig fornuftig, eller man kan træffe nogle ordentlige beslutninger. Hvis vælgerne vil, så vil jeg godt tage 4 år mere. Er der noget, du vil sige til dine børn? Eller? Hvis jeg skal sige noget til mine børn og mine børnebørn, så skal det være, at de skal gribe chancen, når den kommer. Det er sådan set det, der har givet mig alt det, jeg har fået i mit liv. Altså, jeg så en dejlig pige i tog, og tænkte, hende vil jeg have, og hende har jeg så holdt ved siden, og det har jeg aldrig fortrudt. Jeg sprang ud i de jobs og de fritidsaktiviteter, jeg har haft, uden sådan at tænke dybere over det, men fordi jeg følte i maven, det er det rigtige at gøre. Og det tror jeg måske her i livet, man samtidig skal... Alting bliver så planlagt og så målrettet, og tag chancen og tør og ture og gør det, man lige føler for, uden at jeg skal tænke 10 år frem i tiden. Sådan har mit liv været. Og du vil godt gøre det hele om? Det vil jeg. Der kunne sagtens være ting, jeg vil gøre anderledes, men i bund og grund, så har jeg ikke fortrudt det liv, jeg har haft. I see trees of green, red roses too, I see them blue for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry. Much more than I never knew, and I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world.